Første gang jeg mødte dig, det kan jeg simpelthen ikke huske. Altså jeg kan oprigtigt ikke huske, hvornår det er. Du må huske, vi har været på tur sammen. Og nej! Hvem er det, du er? Altså, no. Hvem er det, der skal lave et show? Hvem er det her? Hvad er det her? Er det sådan noget kulcaféen? Det er jo det, jeg husker. Nej, det må det være. Kulcaféen. Jeg kan huske første gang, der var du uden guitar. Ja. Jamen, jeg har jo også taget sådan noget 15-16 års jubilæum i år. Ja. Altså, jeg husker et hotel i noget, der hedder Backhouse i Ribe. Altså, der var i hvert fald, hvor jeg kan huske, at vi havde en time eller sådan noget til ligesom at nå at gøre sig klar. Mm. Altså, så hvis vi skulle have delt det værelse, så skulle... Altså, du skulle have siddet og skidt, mens jeg børste tænder, og Dorgan var i bad. Ja. Det var det, der skulle have sket. Men det er også det, altså, hvad skal du snakke om? Fordi jeg har fundet ud af, at det... Altså, jeg aner ikke, hvad de unge går og laver med ham. Jamen altså, showet kommer til at handle om motion og børn og alle mulige andre hverdagsting og se for mig. Ja, men jeg synes også, det er dejligt med et show til folk over 30. Ja, ikke? Primært. Nå, men det synes jeg. Og der bliver flere og flere af dem, jo ældre vi bliver, ikke? Altså, jo, men og alle dem, der ligesom så stand-up, da vi startede, de er jo også over 30. Ja, lige præcis. Så det er jo ikke, fordi de ikke findes. Du har altid været lidt sporty, jo. Ja. Du har altid været glad for cykler. Ja. Men altså, hvad dyrker du ud over cykling? Jamen ikke rigtig noget. Jeg cykler mountainbike og... Altså hedder det der super elite motionist? Løber også. Det er også en lidt en parodi på det overdrev, vi har taget. Altså, det er altså lidt, motionist? Ja, det synes jeg. Altså det er, alt skal trackes og alt, at man skal... Altså, jeg har aldrig gået ned på sådan, at det er jo altid sjovt at have det vildeste udstyr. Jamen det skal det være i dag. Ja, altså, da vi var unge, altså jeg spillede da hele min første sæson som badmintonspiller, da jeg var knæk. Det var I bare tage. Eller de der, kan du huske, de der Kawasaki? Og uden ketchup, det er jo også. Nå, nikkede bare. Ja. Jeg løb bare rundt. Nej, jeg blev ikke glad Kawasaki. Ja, det havde man jo. Det kunne bruges til alt. Ja. Men det Kawasaki kunne. Ja. Det kunne være, altså uanset hvilken sport du dyrkede. Det var en taekwondo-sko, og en badminton-sko. Og en basket-sko. Og en håndbold-sko. Og en hovedsko. Og en hjemmesko. Cykel-sko. Og så var der maveskoen. Ja. Den var sådan lidt. Den var ikke helt. Lidt mere, den kunne man gå i byen i, ikke? Ja. Du har sat hele det der tur op selv. Ja. Ikke et kæmpe arbejde. Jo. Det er. Hvad har det sværeste? Ligevel, altså det sværeste har egentlig været at komme igennem til spillestederne, når man ikke er Rune Klag, eller Mikke Øendal, eller et bureau, der har. Så tager de ikke telefonen, hvis der ikke står Rune? Jamen det er lige før. Så jeg skulle sådan, ja, men jo, og foråret, og vi er sådan set, og de har brugt pengene, og vi gav bum. Og så må der andre faktorer med andre, altså så må man sælge det på nogle andre præmisser. Men det lykkedes man 10 steder. Om den Kim Nørgaards 10 års stand-up jubilæums DVD. Nej, der var heller ikke noget. Det var først, da jeg gav ham selv stregkoden. Jamen altså, stregkoden hedder Norma, ja. 2009-1. Så kunne han finde. Nå, jamen det er jo også... Og det er jo sådan noget, så skal man bare vide. Ja. Kunderne skal bare kende stregkoden. Ja, det kan man jo måske lave. Det kan du måske lige sige. Det er en tynd, ja. Halvtynd, to tykke. Altså, hvis man kan den... Så kan man få dit show. Så kan man få det. Det er lidt nemmere at købe billetter til dit show. Jeg kommer bare på Kim Nørgaard.dk. Så er der en turplan og billetlink, som trykker. Man kan gerne tage at skrive Ø, hva'? Nej, det er O. Jamen, det er også det her dobbelt A. Ja. Og dobbelt A. Ja. Det finder jeg aldrig. Ej, men altså, du har også et dumt navn. Hvorfor har du ikke et andet kunstnavn? Hvorfor kunne du ikke hedde... Og bare hedde Kim. Ja, det er også for mange I'er, eller? Det er sådan, jamen, den er også svær. Hvad skal vi glæde os til? Jamen altså, I skal glæde jer til... Det bliver skide godt, det show. Altså, men jeg glæder mig virkelig meget. Så har jeg en åbner med rundt, en support med rundt, som er ikke fundet endnu. Det? Ja, så det skal I også glæde til. Det bliver spændende. Er det derfor, du er her i dag? Ja. Helt ærligt. Har du stadig din guitar? Ja. Jeg kan sagtens cykle. Kan du det? Ja. Kunne du være frisk? Altså, helt sikkert. Super. Altså, hvis jeg må have det der... Altså, kommer du til at optræde det der tøj? Nej. Det skulle nogle gange kan det godt blive akavet. Altså vi kan godt prøve at lave et kram, og så ser om det bliver mærkeligt. Skal vi det? Ja. Det var fedt, det var fedt. Ja, det var fedt. Det så nu bliver det lidt langt. Ja. Nu bliver det lidt langt. Så. Godt. Tak skal du have. Ja, selv tak. Den her, den skal stå på ræk for optagning. Nej, nej, nej.